Hallo alle sammen. Jeg er tilbage. Surprise. Så jeg vil lige starte med at sove. Og så har jeg et lille spørgsmål til jer. Hvem kender det, hvor I går ud af døren, står en creeper udenfor, eller for den sags skyld en zombie, og I dør? Det er jo ikke så rart, vel? Og de springer halvdelen af sus i luften. Og så det har jeg lige fundet en løsning på. Og så det. Og laver den blok lige der. Nå, det er disse. Nå. Men hvis vi lige leger, at der står en... hvis vi leger, at den her lille... hvad hedder det... repeater, det er en zombie. Og den står derude og banker på døren. Så gør man lige sådan der. Trækker håndtaget. Whoopsie. Selvfølgelig kan den falde længere ned, men det er fordi, jeg har den på... hvad hedder det... flat world, så den kan ikke ryge så langt ned. Se. Der er bare ingenting. Så derfor. Så nu vil jeg vise jer. Hov, ja, og du kan også slukke den. Ja, det er jo rigtigt. Det gør det jo selvfølgelig bare ved at hive håndtaget. Så skal jeg vise, hvordan jeg laver den? Yep. Den her ting er egentlig meget simpel, men nu kan jeg vise jer, hvad I skal bruge. Først så skal I bruge 12 sticky pistons, faktisk. Nej, kun 8 faktisk. Nej, 12, det er rigtigt. 12 sticky pistons. I skal bruge en redstone repeater. Ja, det behøves I faktisk. Nej, undskyld, en redstone rødstensfakkel, eller hvad nu er. Det behøves I faktisk ikke, men det kan jeg bedst lide. Så skal I bruge et håndtag, noget redstone, en repeater, og selvfølgelig skal I bruge et hus, som I kan have det udenfor, eller det behøves I jo ikke engang. I starter med at grave, ja, jeg graver. Nej, jeg dør! Pisse også. Nå, der var ikke noget dernede, vel? Så prøver vi lige en gang til. Vi starter med at grave helt ned til bedrock. Ja, det behøves jo ikke. Det gør jeg bare, fordi jeg er i Flat World. Sådan der. Og så graver I den bare ind 2 gange 8. Og jeg er tilbage, når jeg har gjort det. Sådan der. At det er bare ikke smukt, var. Nå. Men nu skal vi putte... Hoste det, så sikkert noget laggy tricky. Så gør I sådan her 4. Og det gør I også i den anden side. Og der skal helst være 2 mellemrum. 2 og... Nå, jeg har vist gravet lidt for langt ud. Jeg har vist gravet 10 ud. Nå, skidt pyt. Det gider jeg ikke. Ja. Det skal altså sådan noget med 2 mellemrum her i midten. En der og en der. Nu, ja. Jeg kan egentlig bare sige fra starten, at det er ikke særlig svært. Så jeg skulle lige til at sige, nu skal vi til det svære, men det er jo ikke særlig svært. Så er det lidt svært. Ja, nu sætter vi bare repeater bag piston. Og de skal være på det lag 4. Og så der. Sådan der. 1, 2, 3, 4. Ej, sikkert noget dame. Går det også lidt dit. Sådan der. Og ja. Det er jo egentlig ikke så svært, vel? Nu går du 2 ned. Og server. Og sætter repeater. Og repeater. Og det gør du også derovre. Uden delay. Repeater og repeater. Der kommer vist lidt delay på den.
skulle de gerne se sådan her ud. Det eneste, I skal gøre nu, det er egentlig at forbinde dem. Først skal I på redstone, så skal I forbinde dem. Så jeg er tilbage, når jeg har gjort det. Og det skulle gerne se sådan her ud. Altså, I behøver ikke forbinde den herover fra og dertil. Det gør egentlig ikke noget. I behøver bare, I sparer bare noget redstone ved det, så whatever. Så yeah. Nu skal I egentlig bare sætte... I tænder lige for den, og så er der helt sikkert nogle steder, hvor I skal sætte nogle repeater. Jo, herover der er helt mørkt. Så der er en repeater der. Og det var egentlig bare det. Og så er det bare om at dække det til. Så jeg er tilbage, når jeg dækker det til. Sådan der. Og der var en, der er væk. Selvfølgelig kan I altid sådan. Hvad sker der lige her? Sådan. Lille mini-problem. Selvfølgelig kan I altid dække det her mere til, hvis I vil. Men som I kan se, så er det bare at trykke håndtaget, og så kommer den frem. Så fordi jeg sagde, at jeg helst ville bruge repeaters, eller redstone torches, det er, at den er jo slukket nu, og nu er den jo tændt. Så det er noget, jeg lægger meget mærke til, de der detaljer. Så jeg plejer at gøre sådan der, og så sætte en repeater der. Og så bare gå ned. Og så op. Selvfølgelig, der er jo ikke en stor forskel, men whatever. Det er det, jeg godt kan lide. Så det må I jo selv tage stilling til, hvad I kan lide. Men tak fordi I gad at se med. Det var fedt. Så lav lige en like, hvis I vil. Eller lad være, hvis I ikke vil. Så. Men tak fordi I gad at se med. Så ses vi forhåbentlig, hvis jeg har fået nok likes.